Kører du? Okay, godt. Det er en lille tutorial. Surprise. For hvordan vi spiller improvisation. Det er det, vi kalder for 2-5-1. Og 2-5-1, det er, hvis vi for eksempel i G-dur. Eller undskyld, i F-dur. Så anden trin er G-mol. Og femte trin, 1, 2, 3, 4, 5, er C. C7. Ikke også? Så vi har 2, 5, 1. Så det jeg viser nu, jeg spiller bare 2 og 5, uden at komme til 1'eren. Så jeg spiller bare sådan der. Det første akkord er den her. Hvor den her femte streng og første streng er dæmpet. Så vi har. Og næste akkord er noget, der hedder C9. Den her lyder. Så det, den er dæmpet, og den er dæmpet. Og de fire i midten er hørbare. Så det vil sige. Først får den her rytme til at fungere. Både med venstre og højre hånd. Dæmpninger er vigtige. Med højre hånd. Det jeg spiller nu, det er dorisk. Fordi dorisk ligger på anden trin. Hvis vi spiller G-dur. Eller her. Så hvis vi starter herfra, så bliver det dorisk. Vi kan også spille det sådan der. Prøv at undskylde. Okay. Så det er det mest indlysende at spille solo med, det er de første to streng. Og så den her tone, og den her tone også med. Okay, og så ellers akkorderne her. Her er det også en rigtig god idé at spille sådan noget der. Eller her. Viser det en gang til. Eller her. Kombinere det på mange forskellige måder. Altså, dorisk. God øvning.